Det er, hvad jeg skal indtage. Få minutter. Få sekunder. Må jeg få den her også? Ja. Fuck, det var ulækkert, det her. Det er fucking ikke for sjov, det her, venner. Nu er vi tilbage til udgangspunktet. En hel eller 2 halve. Nej, synes du har brugt 2 minutter på at fortælle det her. Det er vigtigt, Rikke. Ja. Tror du, det er for sjov? Tror du, det er for sjov, hvis jeg laver det her? Det er ikke for sjov. Det er ikke for sjov. Det er ikke for sjov! Okay. Okay. Jeg er ved at lave vand. Nej, her. Det er 4 minutter. Så spiser vi sammen. Begge to. Ja. Og en til de 20 imellem. En til. Ja. Nej. 3. Skål. Okay, ja. Det ser lidt ud til at snakke bare. Skal jeg bare gøre det? Ja, så gør han det. Kom så. Større bid, kom så. Så har vi en serviet. Ha' en god aften. Ja, en god film. Det bliver en god film. Nu blev det. En god aften. Det er lige måde. Udgangspunktet er faktisk spæd. Skål. Du har bare til at spise. Ja. Vil du have en bid? Ja. Det er mega ulækkert. Er det godt? Er det godt? Men et toren fortsættelsen. Hvordan var det? Det var fantastisk. Det er noget af det bedste, jeg nogensinde har smagt. Cheeseburger og chili cheese top, det er bare 2 gange cheese, 1 gange burger, 1 gange tops, men sammen. Så det er episk. Det er ret episk. Hun gør helt fancy. Ej, det er sniger. Prøv at se den her. Det er for klamt. Hvorfor de sko på bordet? Vil du ikke tilbage ude? Nej, det er fordi, at de gør lidt ondt. Vil du ikke tilbage ude? Nej, det kan de ikke for mig. For mig, der er det kun uheld alligevel. At du så lidt mere indbydende ud til at Hvorfor er starte du med. helt alene i verden? Det her det er Epic Mealtime Light. At night. At night. Late night. Light night. Ja, det virker på pindeburger. Det er det bedste. Det er det, hun har Cheeseburger! Det er fucking godt. Lad mig lige. Vi tager lige ind i profil. Det var nej, det er det ikke.
Det er nok det mest. Ej, hvor er hun der. Det er fedt at gå i skole. Fanden nede med godt. Det er okay. Men altså. Hvad var hun, svensker eller nordmand? Eller begge dele? Men mindre I har folk til tøj i munden, så er det ikke det værd. Jeg siger det, fordi jeg holder af jer. Er det samme? Hvem? Mennesker i verden. Det er hårdt at være ung. Det er det her, jeg lever af. Eller nej. Det er blevet tvunget til at spise. Vil I lade jeres børn? Vores fremtidige levebrød. Hvorfor havde hun sådan noget mærkeligt? Prøv at se fjernsyn. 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 Jeg ved egentlig ikke rigtig, hvad formålet med den her video var til at starte med. Men jeg er ked af, hvad I har været nødt til at bevidne her til aften. Og jeg kan sige, jeg skal så meget i fitness i morgen. Må jeg sige noget? I lukker klokken 5. Må jeg sige noget? Sig noget, Rikke. Det skal jeg ikke. Tilbage til mig. Tilbage til mig. Og tilbage til Rikke. To back to the future. Tilbage til... Prøv at se her. Back to the from time. To back to the from time. Vi kigger på 2 cheeseburger og 4. En masse chili cheese tops blandet og presset og slået sammen. Det. Ups! Må jeg tage et billede af dig? Kom her, der står altså. Jeg skal nok tage en bid til. Det kommer ikke til at komme med. Ja, jeg vil gerne det. Ja, Jeg tager lidt hjørne her. hvis du ikke kan spise det, så skal jeg nok. Jo. Jeg vil godt. Jeg har udset mig en bid. Må jeg tage hvilken som helst? Det tager 35 minutter på rette. Kun 35. Det er det bedste. Er det det? Det er så godt. Du ser ret godt ud lige nu. Det ser så varmt ud. Det ser Det kan. smager meget bedre, end det ser ud. Ja. Men man skal også tænke Det på... smager så godt, at jeg bliver nødt til at pege gentagne gange på telefonen. Det er meget god For 30 kroner kan du få sådan en her. Ja, Cheeseburger, faktisk. 3 cheese tops. Altså, jeg vil sige, fra mit perspektiv, så det er ikke det værste. Altså, i forhold til så meget andet, man kan smage, som glasskår for eksempel, så er det jo ikke værst, det her. Det er jo, Nej, det er godt. ja. Jeg tager lige en bid. Du tager en bid mere. Gør det. De tror, det sidder flot. Det var så lidt. Jeg kører pin-up-stil. Jamen, det er rigtig fint. Tak. Alfabet. Vil du ikke have resten af din bøger? Jeg vil gerne have en bid. Så. Vil du låne din telefon? Jeg er nødt til at bruge begge hænder, fordi... Tak. Her, tag den. Gud, og jeg skal sove ved en af de yderste. Nej, prøv at høre, det er min seng. Jeg er først i midten, sådan er det. Nej, jeg sover ikke i midten. Jeg sover sammen. Du sover i midten. Jeg sover i min side, og det er den side, hvor ølkassen står. Jeg Og så sover er i det min bare. side, og det er den anden side. Nej, det gør jeg sover den min sidste gang. Det må I stå sten, saks, papir, lige nu og her. Jeg går med, at du sover i en fint. Nej, jeg går med. Vi er i gang med at filme noget legendarisk. Joanna har taget 2 cheeseburger og puttet 3 chili cheese tops ind imellem burgerne. Vil du ikke prøve at smage? Det smager episk godt. Okay, jeg er fra Norge, så jeg kan ikke dansk. Jeg forstår ikke noe dansk. Would you prefer English?
I don't prefer English. I prefer Norwegian, okay? Hun har 3 Min gode kammerat, han er fra Mexico, sweetest. men han bor i Norge. Hablas español? ¿Cómo estás, señorita? Estoy muy bien, gracias. ¿Y tú? Hablan español. Como nosotros, Karen, Nita. Back to the burger. Han kysser mig på munden. Nej, på panden. Han tog fat i mine kinder. Push, push, push. Og så kysser han mig på kinden. Han var sød. Det kommer på YouTube. Vil I sige hej? Det er fordi, der er ved at ske noget episk herovre. Joanna, hun har blandet 2 cheeseburger og 3 cheese tops ind imellem. Og det smager fuldstændig legendarisk godt. Altså, det er sindssygt godt. Det smager så godt. Og det har vi har filmet. Jeg har filmet i 7 minutter og 54 sekunder nu. Og jeg skulle lige have råbet med, eller hvad? Ja, fordi så, vi var nødt til at standse vores optagelser, fordi I afbrød dem med jeres råb. Så nok har jeg også drukket videoer fra McDonald's, men det er sådan godt det bare. Sådan, det er det, der sker. Godt sammen lige nu, gør du ikke? Standard lørdag. Lige før, der bliver jeg kysset af en nordmand. Lige her. That's kind of weird. Lige, altså, jeg viser lige kameraet. Her, that's kind of weird. Jeg vil gå efter et andet sted, men et par andre steder faktisk, men det... De er også nordmænd. Ja, nordmænd. Man kan ikke helt regne med dem. Ja. Ja. Det er bare forkert. Kameraeffekt. Ja. Det var din næse, der kom mega stor der. Jeg har en mega stor næse. Nej, den så bare stor ud på kameraet. Hej ven. Hej ven, ja. Gregers husnavnet. Alle husker det. Jeg går tilbage til burgeren. Jeg skal gå mig ud herfra. Okay. Hej, hej. Hej, hej. Fornøjelse. Held lykke med din cheeseburger. Nice. Hygge. Hej, hej. Back to the burger. From the from time. Altså, vi er ikke noget meget længere siden sidste uge. Der er gået 9 minutter og 8 sekunder. Jeg ved ikke, hvorfor den her del, den ikke må være med. Skal jeg tage den? Ja. Nom, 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 nom. Fuck, det smager godt. Vil du have mere? Ja. Skal du ikke have det? Nej. Men det smager jo mega godt. Ja. Altså, hvem har bestilt cola? Rikke. Hej, hej. Rikke? Jeg spiser 2 bidder af det her. Så tænker jeg, nej, det gør jeg ikke. Så tænker jeg, det gider jeg faktisk ikke. Så tænker jeg mig til at sove. Gratis cola. Ej, jeg har fået ost på min albue. Er det godt? Er du sikker på, at du ikke vil have noget? Ja. Det er fucking godt. Jeg vil gerne have en bid, og så må du få resten. Så lige en bid. Ja. Du går glip af epicness. Legendary epicness. Ja, Det er så... Nej, jeg har noget. nu er jeg dårligere end før. Det der. It's so legend that you don't have to wait for the dairy. Bum! Bum! Og vi har skal været i gang i 10 minutter. Det har været 10 gode minutter. Fyldt med burger og nordmænd. Og venskaber. Ja. Og tolerance. Eller Antiracisme. folk, der ikke ved, hvornår bussen går. Hende, der står der, hun går i klasse med min lillebror. Hende i den hvide trøje. Seriøst?
Og hende den anden, hun går i første G på katedralen. Det er godt nok nogle søde bukser. Hun kører rundt. Er det sandt? Ved du, hvad vi lige har gjort? To cheeseburger. Og 3 cheese tops. Bum. Og så smasher det sammen, og så vi spise det. Sådan episk. Og jeg har ikke gemt nogen chili cheese hos mig. Sorry. Man lugter også af det, men det smager sygt godt. Ja, men du skal prøve at blande med din cheeseburger. Men jeg spiser ikke kød. Så skal du ikke blande med din cheeseburger. Jeg er bedre til at sige, hvad Det er en lorteplæne, det smager helvede til. Og jeg vil gerne benytte lejligheden til at takke Rikke for donationen af chili cheese tops til vores eksperiment, som var vigtigt. Jeg vil gerne have lov til at takke Kvickly for at have lov til at være der Tak, Kvickly. og tjene en masse penge, som så har ført til, at jeg ligesom kunne give de her cheese tops. Det vil jeg gerne have lov til at sige. Tak til Leif Mogensen for at have ansat mig. Og det var Leif. Leif Mogensen. Han er en dejlig mand. Leif. Ja. Leif hvad? Mogensen. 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 Det skal være korrekt, når vi skal takke dem. Ja, men han var... Jeg tror, det her det er cola og Fanta. Nej, cola og Sprite. Prøv at smage. Det smager begge. Men er det din cola? Nej. Er det Rikkes cola? Nej, den stod der bare. Og du drak af den først, og så tænker jeg, hvis Jochen drikker af den, så kan jeg også drikke af den. Jeg troede, det var din, Rikke. Jeg er udeboende. Jeg må godt... Hey! Det er vores nordmænd! Nordmænd, som ikke var fra Norge. Men du er ikke fra Danmark. Og du snakker spansk. Tysk. Og hvad? Engelsk. Arabisk. Somalisk. Walisisk. Bum. Mange sprog at kunne. Anne-Sophie er lige nu i færd med at få venner. Hun græder nu. Hvad? Hun græder. Nej, hun vil slå ham. Nej. Vi er lige nu meget uvidende om, hvad fanden der foregår. Jeg vil bare gerne have lov til at sige tak til dig, Johanna. Fordi jeg måtte spise næsten Min burger? fjerdedel. Ej, ved du hvad? Jeg har spist Ved du hvad? måske endda en tredjedel af Hvis din burger. Anne-Sophie, Dine burger. hvis livet var en burger, så fik du i hvert fald en tredjedel af den. Forstår Så du jeg det? har en tredjedel af dit liv. Ja. Det er meget. Wow. Men altså, det er også det. Altså, det er Men sådan, hvis du nu bliver 100, ikke også, så har jeg meget mere. For du har ikke engang levet halvvejs, så nu. nej, men Så er der kun 30 år tilbage. men du skal tænke på, Hun kigger helt vildt meget. hvem, Hende med det lyshår. Men det er måske mye fordi interessant. vi er spændende mennesker. Hun Vi vil, er fra katedralen. Vi er Og så prøver jeg dødbringende lige for at kigge sådan på nogle hende, og så folk med kigger lyst hun hår. væk. er du sikker på, at det ikke var nogens, fordi jeg var 100 på Rikke, jeg købte den? Det står lige siden vi har været her. Eller, ja, vi har været her lige alt den tid. Skal vi ikke... Er der nogen, der har tyggegummi? Er der ikke nogen af jer, der har lyst? Du må godt låne min tandpasta og min tandbørste, hvis de lægger ud for nogle chili cheese tops til mig. Jeg har ikke flere penge. Har du flere damer? Nej. Jeg synes ikke, vi skal filme mere. Skal vi... Nå, men vi er nødt til at slutte den på den rigtige måde. 2 sekunder. Fanden. Nej. Påvirket? Nej, hun er høj på livet.
Jeg har fået en sort mand til at slutte vores film. Okay. Lidt højere. Godt.